Hej, derude bag skærmen. Ja, i den her video, der vil jeg egentlig ikke spille noget poker. Jeg vil ikke engang have min software åben. Jeg vil bare gennemgå en del poker hjemmesider til diverse ting. Og lad os starte fra en start af. Jamen den første, det er pokernyhederne.com. En super hjemmeside. Den opdaterer hver eneste dag, og hvis man interesserer sig lidt for, hvordan det går EBT, eller VPT, eller WSOP, og alle de ting, jamen så er det herinde, det sker. Du kan da se en pokerbabe. Du kan gå ned på siden her, den minder lidt om BT, som man siger, Ravnsbæk, han trapper ned på sine live-turneringer. Og et godt, han er ude og score damer. Det er lige, hvad du har lyst til. En rigtig lækker side, hvor man kan læse noget nyt hver eneste dag. Herover der kan du regne ud, at hvis du har på din bankroll 1000 kroner, eller hvad du nu har i dollars, jamen så omregner du. Det var lidt til, at jeg ikke skrev det rigtige sted. Så omregner du, hvis du har 1000 kroner, jamen så har du så mange dollars, og hvis du skal have det over i dem, og der kan du så se en lang liste. Det er egentlig det, den kan bruges til. Der er Poker TV, hvor du kan trykke ind på og se en masse fra EBT og nogle, du kan se en dokumentar her. Faktisk meget spændende. Nogle profiler og nogle blogs. Du kan lave en bruger og logge dig ind. Det var pokernyheden. Den plejer jeg så for eksempel at tjekke hver eneste dag. Den næste, med nyt design af det hele, pokernet.dk. En rigtig brugbar side. Den bliver for det meste brugt til sit forum, hvor der er rigtig mange pokerspillere inde. Du kan både få hjælp til hænder, du kan sælge nogle penge, du har liggende på en konto et sted. Du kan nærmest alt. Altså, vis mig din keramikkrokodille. Det viser lidt, hvor meget du kan smide ind her. Du kan blive staket. Du kan analysere ting. Du kan købe og sælge. Herinde der kan du også se, hvilke deals du kan få. Så kan du, hvis du er helt ny i faget, jamen så kan du finde ud af, at jeg vil gerne vælge Betfair, fordi at der er support direkte på Pokernet, og man får så meget sign-up bonus og loyalty. Og det er egentlig det, den bliver brugt til. Der står nogle enkelte andre ting, men det er ikke noget, man sætter så stor pris på. Lad os hoppe videre med det samme. På universitetet. En side, som jeg mener er blevet startet af Tune Seidelin. En side, hvor du betaler 89 i måneden. Og så kan du se alle de videoer, du vil. De videoer her, det er læringsvideoer. Vil du gerne vide lidt om trebet, jamen så skal du se den der film. Vil du gerne se lidt om preflop, jamen så skal vi ind i den der film. Og her kan du se, hvad andre har sagt om filmen. Og du kan afspille download filmen. For at få den her side til at køre optimalt, skal du have Windows Media Player på din PC. Det har de fleste computere. Jeg er dog ikke sikker på, at Mac computer har det. Ellers så kan du teste en afspilning herover. På den her side har de også smidt en odds calculator ind. Så hvis du sidder til et home game og bliver lidt i tvivl, jamen du har SS, og du spiller mod 6-7 suited. Jamen hvad er så oddsene? 76,81 for at SS vinder. Fold. 100%. Det gider vi ikke bruge mere tid på. Det er lidt herinde. Jeg synes det er en rigtig god idé. Især til en ikke nybegynder, men folk der har spillet i halvt hele års tid og gerne vil blive bedre. Den næste vi skal gå til er Poker Tracker. Poker Tracker er muligt at prøve 60 dage gratis.
Problemet ved det her, det er, at du skal være lidt en computer, hvis du skal sætte det op. Du skal bruge en database, der hedder PostgreSQL. Og den er meget svær at sætte op. Ellers så vil PokerTracker hjælpe dig med at se, hvordan du spiller visse hænder, hvornår du taber mest. Den kan lave nogle grafer, kan du se. Og den kan også vise, hvordan dine spillere eller dine modstandere, de spiller. Hvis man skal ud og have den ultimative version, jamen, så skal det købes. Hvis man går videre, jamen, så har vi Hold Manager. Det mest brugte program. Det minder meget om PokerTracker, dog er der ikke så meget analyse af sit eget spil, men mere fokus på, hvordan de andre spiller. Der får du igen, som man kan se på et lille billede her, en box op for hver spiller, hvor man har en masse informationer. Hvor mange gange 3-better han, 4-better han, spiller han aggressiv preflop og passivt postflop, eller hvad gør han? Du kan også downloade en trial, den er dog kun på 30 dage, men det burde være nok. Det skal lige siges, at Hold Manager også kører på PostgreSQL, som nærmest er umuligt at sætte op. Jeg har i hvert fald haft mine problemer med det. Lad os hoppe videre. Sharkscope.com. Ikke en super duper hjemmeside, men hvis du skal ind og søge lidt, jamen så her kan du sige, at jeg vil gerne finde noget om Knutti 2 på OnGame-netværket. Så viser den her, at jeg har spillet 184 spil. En profit, jeg går i 0. Average stack er på $5, og så har jeg en ROI. Gennemsnits ROI, ROI står for Return of Investment. Det vil sige, har jeg smidt $100 derind, jamen så har jeg fået 116 tilbage. I alt en total profit på 18. En form her, som er meget normal. Den er hot, hvis man har 6 sejre i streg. Der er den super hot. Den er hot med 3 sejre i streg. Den er til med 4 tabte i streg. Og super til med 8 tabte i streg. Hvilket netværk og så videre. Man kan dog trykke her. Og så kan man se de sidste spil, jeg har spillet. Tabt 3 streg her, vundet en lille en her, tabt lidt og vundet nogle hernede. Der er også nogle grafer. Hvis ikke man har en bruger inde, så kan man kun søge på 5 spil om dagen. Men det er selvfølgelig hurtigt nemt lige at få lavet bruger og få accepteret den inden fra sin mail. Det er en okay side at bruge. Jeg ved ikke hvor meget man får den brugt. Hvis man vil gå lidt mere i dybden, jamen, så har du officialpokerrankings.com. Og her kan man simpelthen, du kan gå tilbage til 2007 og se, hvordan man spillede der. Nu er der ikke så meget på mine spiller, da jeg lige er begyndt på OnGame-netværket. Man kan gå herned og sige de sidste 120 dage, og så kan man se, hvilke jeg har spillet. Jeg har ikke spillet super meget. Jeg har vundet 160 her, 10 og 17, det er ikke det helt store. Den her, den hjælper lidt mere til at holde styr på sig selv. Du kan også gå ind og se på nogle andre. Her har vi en af mine venner, der hedder Philip. Og gå ind og se, at han har spillet rigtig flot i 2009. Med en placering på 7.000 ud af 1,7 million. Rigtig flot. Her kan vi også se, at han har spillet rigtig meget. Og det gider vi ikke rigtig gå i dybden med. Til den sidste, pokerudstyr på pokershop.dk. De har rigtig mange gode ting, og det er, altså, hvis der er problemer, så ringer man bare derop. Jeg mener, de ligger i Ringsted. Dog snakkede de om at flytte lager, men det går vi ikke så meget op i. Der er en live chat hernede. Man kan se, hvad de har på udsalg. De har nogle chips på udsalg.
lidt bøger og et bingo-sæt, hvis man er rigtig fjern. De har nogle rigtig lækre spillekort, de har også mange forskellige. Vi i Kolding spiller mest med Copac. Det er vi meget godt tilfreds med. Der er bøger også, der er danske bøger. Jeg har selv været ude og læse de 3 øverste her. Gås Hansen snakker om Morsen Millionær, en rigtig, rigtig god bog, der virkelig lærer en nogle ting. Kim Birk og David Slanskis bøger, de er ikke 100 kroner værd. Så dem vil jeg undgå at købe. Nå, men vi vil ikke gå så meget i dybden med det her. Nu har vi gået lidt igennem, hvad der er af ting. Og der er selvfølgelig en masse andet med poker, altså der er selvfølgelig også PokerStars hjemmeside, hvor der er også noget Poker TV og sådan, men nu vil jeg ikke gøre den her film længere end den var. Så jeg vil sige held og lykke med dit pokerspil, og håber du kan bruge nogle af hjemmesiderne.